Godt. Velkommen til Bente og Bodils brevkasse. Det er første gang vi kører. Det er Bente. Jeg hedder Bodil. Vi er nogle glade unge damer, som der godt kan lide at besvare spørgsmål. Hvis du har et, så brug formularen, der er lige hernede under, og så send det afsted. Så bliver vi glade. Det er godt. Vi har fået et spørgsmål fra en lille fyr, der hedder Karl Ejner. Han er 33,5. Og han spørger, hvor mange kejsersnit skal der til for at blive kejser? Og det kan du svare på. Ja, kære Karl Ejner, og tillykke med dit halvårs fødselsdag. Der skal simpelthen 3,5 kejsersnit til for at blive kejser. Man starter med normalt på 3 kejsersnit, så bliver man sådan sætformet, og så bliver man Zorro. Og så er det lige de her ekstra halve snit, der lige gør forskellen fra, at man bliver Zorro til at blive kejser. Så det var i hvert fald lige svar på dit spørgsmål, Karl Ejner. Og hvad har det med agurk at gøre? Det er sådan, at det typiske kejseragurkerne, der er kendt for at lave til syltede agurker. Og det er blandt andet også dem, man bruger sammen med tomater, hvis man skal lave franske hotdogs. Og alle kender kejseragurkerne. Så det synes jeg bestemt ikke. Altså det er ikke. Og det er jo sådan nogle Zorro faktisk også bruger. Du skal kigge lige i kameraet. Lige ind i kameraet. Helt stift. Der. Tak for dit svar, Bente. Det er vi meget glade for. Vi håber, du kunne bruge det til noget. Karl Ejner. Hvis der er nogen af jer andre, der har nogle spørgsmål, så send dem til os. Tak.